Ja, og velkommen til. Der er sådan en forestilling om, at det, der er Grønlands fremtid, det, der er vejen til velstand, det, der er måden at skabe et rigt og godt samfund på, det er enten i jorden, eller også er det ude i havet. Der er andre, der ved, at det, der er Grønlands fremtid, det, der skal sikre et velfærdssamfund, det, der skal sikre et sammenhængende og lykkeligt samfund, det er rent faktisk på landets skoler og dagtilbud. Det er børn og unges uddannelse, det er deres trivsel, det er deres læring, det er deres dannelse, det er deres udvikling. Der skiller ikke Grønland fra så mange andre lande. Det er en sandhed, som bliver formidlet i rigtig mange samfund. Lige siden jeg var barn, der har jeg hørt, at det vigtigste råstof i Danmark, det var uddannelse, og det var vores skole. Det er også det, der bliver sagt i Canada, det er det, der bliver sagt i USA, det er det, der bliver sagt i Finland, det er det, der bliver sagt stort set over det hele. Og to ting, der sådan også går igen, både i Grønland og også alle andre steder, det er et, vores skole er ikke tilfredsstillende, det går ikke godt nok. Børnene lærer ikke nok, det er en skole på pigernes præmisser, der er alt for meget uro i klassen, der er alt for mange børn, der er inklusionsbørn. Vi kunne få meget mere ud af pengene. Det bliver sådan set også sagt i USA, det bliver også sagt i Canada, det bliver også sagt i Danmark, det bliver sagt stort set over det hele. Det er det ene, der går igen. Det andet, der går igen, det er, at i stort set alle de her lande, der er der et bud. Hvis det her, det skal blive bedre, så skal vi have bedre skoleledelser. Det er skoleledelsens opgave og ansvar at sørge for, at skolerne de fungerer. Det var budskabet i den skolereform, vi har været igennem. Det var budskabet i hele den omstilling, der var i New Zealand. Det var det, der sagde, der lykkedes i Canada. Og i deres omstilling, det er også det, man har pralet af i Finland. Det er det, man efterlyser i USA. Og det er ligesom det der udgangspunkt, som jeg også har i den her forelæsning. Det er, at ledelsen, skoleledelsen, det er omdrejningspunktet. Det er det, der på en eller anden måde skal få løftet skolen og give den kvalitet, som hele samfundet råber på. Også fordi det er så væsentlig en institution for at sikre fremtiden. Og lige omkring skoleledelse, som jeg vil gribe fat i og sige, hvad er det egentlig for en udfordring, og hvad er det for en form for skoleledelse, der skal iværksættes, hvis det her kan lykkes. Nu er skoleledelse, det er et både forskningsfelt og et uddannelsesfelt, der er temmelig righoldigt. Og det er også et felt, der har været meget... nu skal jeg lige ind og rette her. Det er det her teknik. Det er jeg ikke altid lige gode venner med. Det er, at hvis vi ser over for de sidste 40 år, så er der forskellige teoriretninger, der ligesom har præget hele opfattelsen af, hvad er skoleledelse, og hvad er det for en skoleledelse, der kan sikre den effekt, som der bliver efterlyst. Det er en udvikling fra cirka 70 og frem til nu, som jeg præsenterer her, og det er naturligvis i meget høj grad et overview. Men hvis man sådan ser, hvad er det for nogle retninger, der har været dominerende, så hvis vi tager fat i 70'erne og frem, så er det, at man har den instruerende ledelse. Altså en traditionel ledelse, skoleinspektøren, før det hed skoleleder, som var meget nærværende i forhold til praksis, som var ude blandt de ansatte, som faktisk også i mange tilfælde var en del af ansatte, altså primus inter pares. Og det var denne skoleleders dagligdag og daglige angivelse, der ligesom skulle sikre kvaliteten. Altså skolelederen var en instruerende person. Vigtigt at sige, at især den amerikanske forskning af det her perspektiv udfoldet meget stærkt. Og det er også vigtigt at sige, at det, at man var en instruerende skoleleder, er ikke ensbetydende med, at man var en dikterende skoleleder nødvendigvis. Men det var et udtryk for, at det var en leder, der havde den pædagogiske, faglige indsigt, som også var i stand til meget minutiøst at sige, hvad er det, jeg forventer at understøtte den her udvikling. Især i USA havde den her retning en meget stærk position, og hvor en lang række regeringsprogrammer og regeringskomiteer byggede op omkring den instruerende ledelse. Det her var en retning, der på forskellig vis blev udfordret, især udfordret i, at kompleksiteten var stigende, og det der med, at man havde en leder, der var i stand til at overskue hele feltet, den begyndte at fortage sig.
Og her begynder skoleledelse ligesom at gribe fat i en anden ledelsesretning, og hvor man kan sige, at meget skoleledelse i virkeligheden er udviklet i skolerne og i dagtilbudene. Så er den næste i rækken netop transaktionsledelse. Det er en inspiration, man henter udenfra, især i forhold til det private erhvervsliv, nemlig Burns og hans teorier omkring transaktionsledelse. Og når man sagt transaktionsledelse, så er man også transformeringsledelse eller transformationsledelse. Det, der er budskabet i transaktionsledelse, det er, at der er et imperativ. Altså han tager Kants berømte begreb om, at der er et kald. Der er noget, der er korrekt. Der er noget, der er bedre end andet. Og den, der er ligesom imperativet, den, der skal ud og fortælle, hvad er bedre, hvad er rigtigt, hvad er mere effektivt i forhold til at få skolen til at fungere, det er lederen. Altså lederen i kraft af sit eksempel og i kraft af sin kommunikation er i stand til at skabe den kultur og den ramme, hvor lærerne føler et kald til at indfri det. Altså vi begynder fra den instruerende ledelse, der havde et mere direkte involvering, til at vi nu får et indirekte sammenhæng. At det er lederen, der opstiller mål og rammer, og med sit eksempel og sine budskaber får en lærergruppe til at følge med. Man snakker også om follower i den her. Det er også en retning, hvor der er den modsatte, altså hvor man har transformationsledelse, hvor der bliver snakket omkring sanktioner, der bliver snakket omkring belønninger, der bliver snakket omkring incitamentstruktur. Men hvor det her ligesom er det moderne måde at tænke ledelse på, at lære professionen tager deres opgave alvorligt, og derfor, hvis lederen er det her eksempel. Netop den indirekte ledelsetænkning, den bliver i høj grad videreført, når vi diskuterer distribueret ledelse, som er en retning, der bliver udviklet også inden for dagtilbud, også inden for skoler, og som i meget høj grad har også det indirekte element i sig. At det, der er budskabet, det er, at lederen distribuerer ansvaret og opgaverne til de ansatte. Men ikke sådan, som man, altså i modsætning til delegeret ledelse, at de kaster ansvaret fra sig, men at de i dialog med de ansatte sikrer, at de ansatte udfylder den her rolle. Altså her får vi i meget høj grad hele spørgsmålet omkring selvledelse og medledelse og teamledelse introduceret. Og har det her som et meget, meget stærkt og også meget aktuelt bud på, hvordan skal der bedrives ledelser i skoler og dagtilbud. Og så er der den sidste, som på mange måder er en samling af de foregående, nemlig at man er begyndt at snakke om faglig ledelse, pædagogisk ledelse, læringsledelse. At det er som om, at man er begyndt nu at samle og sige, jamen det er lederen i klasserummet, der skal lede læring. Det, der er kerneopgaven, og kerneopgaven er i meget høj grad forbundet med også den her måde at tænke faglig ledelse på, det er børns trivsel, udvikling, læring og dannelse. Og det er den faglighed, der er forbundet med det, der ligesom er omdrejningspunktet. Det er sådan der, hvor man står nu. Og hvis vi tager det her meget hurtige view over ledelsesteorier, så kan man sige, at der er en række spørgsmål og en række problemstillinger, der kan rejses i virkeligheden i forhold til alle de her retninger. Et problem med dem alle fire, det er, at der mangler undersøgelser, der viser, at de har nogen som helst effekt. Faktisk kan man sige, at de gode gamle amerikanske undersøgelser omkring instruerende ledelse er dem, der bedst dokumenterer en effekt. Altså at ledelse, der lever op til de her ledelsesmæssige implikationer og anbefalinger, det rent faktisk udmønter sig i børns trivsel, læring, dannelse og udvikling, hvor at trivsel og læring nok er de to faktorer, hvor det er bedst og nemmest muligt at måle et egentligt resultat. De øvrige retninger er der ikke nogen undersøgelser, der for alvor underbygger, at de har en effekt. Jo, der er lavet en del undersøgelser omkring transaktionsledelse, og den viser, at transaktionsledelse kun fungerer, hvis der er et transformativt element oveni. Altså, at man faktisk formår at kombinere de her to retninger. Der er også en række undersøgelser, der peger på, at det virker, og en af de sidste undersøgelser, det var KORA i Danmark,
der kommer frem til, at hele spørgsmålet omkring distribueret ledelse, det kun fungerer i undervisningen i matematik i 6. klasse. Hvilket i min optik er en sådan grad af specifikation, så der er nok mere at tale om tilfældighed, end der er tale om et reelt resultat, selvom at man kan fremvise en signifikans på området. Et andet problem, det er, at der ofte kan stilles spørgsmålstegn ved årsag og virkning. Der er undersøgelser, og der er også mindre undersøgelser, der viser, at den her form for ledelse har virket. Altså der er, at det har virket hamrende godt i Ontario i Canada. Det har virket i Finland. Man har også undersøgelser, hvor man kan pege på i Danmark, der er nogle skoler, der har virket. Og der er der en forestilling om, at de skoler, hvor der er virket, hvis man så bare gør det samme de andre steder, så lykkes det. Altså den der best practice-tænkning. Men det, at man har vist, at en bestemt ledelsesstil har skabt nogle positive resultater i nogen sammenhæng, og der er undersøgelser, der trods alt peger i den retning, selvom der også er undersøgelser, der peger i det modsatte, er jo ikke nogen garanti for, at, eller viser overhovedet ikke, at man kan overføre de her resultater i andre sammenhænge. Og erfaringerne med best practice er ikke særlig positive. Man kan vente om at sige, at hvis vi bare kopierer det, som alle de andre, dem, der har gjort det godt, de har gjort, så var problemet løst. Så havde vi en skole, der fungerede på nuværende tidspunkt. Teorierne savner i den grad bud på, hvad gør man, når det svigter. Altså imperativet, det er sådan set ganske sympatisk, og jeg vil våge at påstå, at transaktionsledelse og ikke mindst forskellige former for relationel koordinering, altså også når vi griber fat i distribueret ledelse, er jo hamrende sympatisk. Men hvad gør man, når der er ansatte, der ikke køber præmissen? Når der er ansatte, der i imperativet tænker, at den måde, vi laver teams på, det er dem, vi kan holde ud og være sammen med. Når der er lærere, der siger, det er jeg uenig i. Når der er grupper, der ikke ønsker at efterkomme den kerneopgave, der er. Hvad gør lederen så? Og der er teorierne bemærkelsesværdigt tavse. Det er som om, at der ligger en underliggende forståelse af, at naturligvis har de ansatte, de melder ind på børns trivsel, udvikling, læring og dannelse. Det gør de nok også, men de gør det i forhold til den måde, man har stillet det op i teorierne på. Og det er absolut ikke tilfældet. Altså, de her bøger indeholder ikke anbefalinger. Tager ikke fat i den, der hedder, når de ansatte siger nej og nægter at gøre det. Det handler også om, at teorierne efterhånden er ved at glide fuldstændig ind i hinanden. Altså, at man har fundet ud af i transaktionsledelse, og man har fundet ud af, når man diskuterer distribueret ledelse, at det der med instruktion og tæt på er faktisk ganske fornuftigt. Hvis man tager instruktionsledelse også, så er en af de nyere varianter af den, det er Vivian Robinson fra New Zealand og hendes anbefalinger, som er meget, meget stærk i diskursen. Hun har jo i vid udstrækning sagt, at jeg tager fat i det, hele det instruerende perspektiv, men vælger at inddrage de øvrige perspektiver, har især distribueret ledelse som en del af den bærende element i hendes teorier. Fulan, der ligesom har, og hans Canada-eksperiment, har også valgt at tage instruerende ledelse med og indtænke det her. Faglig ledelse er i virkeligheden langt hen et sammenkog af de tre foregående, og i øvrigt kommer jeg tilbage til, nu så er faglig ledelse to forskellige typer af sammenkog. Altså man kan egentlig ikke skille de her teorier af længere. De er flettet sammen og på en eller anden måde blevet hybrider af hinanden. Og endelig så kan man sige, at det der også er interessant, det er en lang række undersøgelser viser, at de steder, hvor det går godt, der går det godt et vist stykke tid, og så går det ikke godt længere. Altså, der er mange, der i her i Ontario. Ontario har ikke længere den succes i Canada. Der er ingen grund til at tage derover og kigge på skole længere. Der er også masser af de skoler, der blev fremhævet som best practice i Danmark, som jeg har set, der ganske enkelt ikke længere er det. Dagtilbud også i den her sammenhæng. Altså, at man kan jo sige, at selv de skoler og de ledere, der evner best practice, formår ikke at fastholde det her. Og det er den der spørgsmål, der et eller andet sted gør, at det er interessant at arbejde med dagtilbud og skoler og institutionsledelse. Fordi vi kan konstatere, at det teoretiske landskab, der er, på mange måder ikke udgør et svar på, hvordan opnår man en bedre effekt af det. Som jeg nævnte, så er faglig ledelse tager jeg fat i, og det er faglig ledelse, der er omdrejningspunktet for den, det oplæg, jeg har planlagt i aften. Og som jeg også sagde omkring hybrider, så er der i grunden to retninger inden for faglig ledelse. Et begreb, som er
overvejende nordisk begreb, som der faktisk ikke findes en ordentlig eller en autoritativ engelsk oversættelse af i form af det. Men i meget høj grad en retning, der har i hvert fald i øjeblikket en vis medvind og en vis opmærksomhed i Skandinavien. Og i de uddannelser, som også bliver udbudt til skoleleder i Grønland, og som på mange måder er toneangivende i øjeblikket. Det er også enighed om, at der er forskellige fra fortidens faglige leder, fortidens skoleinspektør, fortidens stadsingeniør, eller hvad det nu måtte være. Altså, den faglige leder er opdateret, det er en version 2.0, men når vi ser, at der er en ny version 2.0, som har elementerne, så er der i virkeligheden to retninger, og kan udskilles to retninger. Den ene retning, det er en interventionistisk model. Den ser faglig ledelse som lederen. Det er lederrollen. Og lederrollen her, det er den, der er leder for de ansatte, det er frontlinjelederen. Det er den person, der udøver faglig ledelse. Det er den person, der har opgaven og ansvaret at sørge for, at de politiske og strategiske mål, de udmønter sig i faglige løsninger i det enkelte skole og på det enkelte dagtilbud. Altså, det er en rolle, hvis jeg ligesom skal trække paralleller bagud eller trække linjer bagud, en rolle, der i meget høj grad forbindes med den instruerende lederrolle. Også en lederrolle, der har netop kvæg navnet en mere interventionistisk tilgang til at udøve ledelse. Så er der i litteraturen omkring faglig ledelse, og det er især den litteratur, der er omkring dagtilbudene, der er der en interaktionistisk model, der ser faglig ledelse som en aktivitet. Her accepterer man også, og har også en definition, der hedder, at det er den faglige løsning, der omsætter de politiske og strategiske mål. Men her ser man ledelse som en aktivitet. Man ser det som noget, der bliver udøvet ikke kun af ledere, men af alle ansatte i organisationen. At der er også nøglepersoner i form af teamkoordinatorer, i form af vejledere inden for forskellige områder, i form af også uformelle ledere, der tager et positivt ansvar og udøver faglig ledelse. Altså, vi diskuterer et ledelsesbegreb, der i og for sig er frigjort fra formel ledelse. Det er en aktivitet. Det er to retninger her, hvor man står over for en formel lederrolle, og hvor det er lederrollen, der er faglig leder, over for at faglig ledelse er en aktivitet, der er forbundet med de faglige tiltag, der kan sikre det, der er kerneopgaven, der igen er børns trivsel, læring, udvikling og dannelse. Det er de to retninger, der er, og der er det jo sådan set, at og skifter karakter nu og sige, hvad er det så, der er mit budskab i dag? Hvad er det for nogle løsninger, jeg peger på? Og der er jeg orienteret i min forskning inden for en interventionistisk model. Altså, jeg har en forestilling om, at ledelse, det starter med en leder. Altså, har det som udgangspunkt. Det, man kan sige, det er, at jeg ser, og mit fokus er på den formelle leder. Jeg vil også sige, at den her model er også normativ. Det er også en angivelse af, hvordan bør ledelse udøves. Det er også en analytisk model, som jeg kommer tilbage til. Altså en model, der har til formål at undersøge, hvad er det, der foregår i organisationer. Det er en model, hvor jeg i hvert fald har i meget høj grad barriere for, hvad er det, eller fokus på, hvad er det for nogle barriere, der er for effekt i organisationer. Altså, hvor man i hvert fald i den transformative ledelse, og i virkeligheden også langt hen ad vejen i nogle af de der selvledelser har, kan man sige, at appreciative inquiry, altså har, at vi skal fokusere på det, der virker, det skal vi også, det skal vi varme os ved. Så har jeg en model, hvor jeg siger, jamen det analytiske fokus, det er, hvad er barrieren for, at der er effekt af ledelse. Og så endelig til sidst, så har jeg det udgangspunkt, der hedder, at hver institution er unik. Hver skole og hver dagtilbud, i virkeligheden også, hver afdeling på skolen, har sine egne unikke udfordringer. Altså det, der måske er en del af problemet med den ledelsesteori, der har været, det er forestillingen om, at vi er i stand til at opstille en model, der rummer bredt, hvor det er den enkelte leders opgave at tilpasse. Så er det min holdning og mit udgangspunkt, at hver eneste institution står med nogle unikke udfordringer, nogle unikke problemer, men også nogle unikke muligheder.
Det fører frem til, hvad er faglig ledelse, og den definition, som jeg arbejder med i mine empiriske arbejder, det er, at faglig ledelse starter med en formel leder. Ledelse starter med en leder. Altså, at jeg tager udgangspunkt i, at det er faktisk lederen, der har opgaven og ansvar. Det er der, der er omdrejningspunktet. Det er ikke ens betydende med, at der ikke er andre, der også tager et ansvar, men det er ledelsen og lederen, der er omdrejningspunktet. Det er, at denne leder, det er en person, der er tæt på de ansatte. Noget af det, som jeg har erfaret i min forskning, det er, at ledelse altså er en kontaktsport. At det at udøve ledelse kræver, at man er til stede, og jeg kan se det både i min forskning, i dagtilbud og i skoler. Altså, der er en forestilling om, at især blandt ansatte i folkeskolen, der mener man, at jo mere fraværende lederen er, jo bedre. Og det er der måske også en tendens til at underbygge dele af teorien. Det, jeg har oplevet i min forskning, det er faktisk, at lærerne, de efterlyser en leder, der er til stede og tilgængelig. Jeg ser også i dagtilbudene, at man ønsker, at der er en leder, der er til stede og tilgængelig. Jeg havde også en leder, der sagde, jamen hvis jeg ikke er der, så bliver det ikke gjort. Det er ikke, fordi folk er imod. Det er ikke, fordi folk ikke kan se meningen med det. Det er ikke, fordi folk de begynder at brokse, når jeg påpeger det. Det bliver bare ikke gjort, hvis jeg ikke er der. Og den der nærhed har jeg i gentagne gange i min forskning set, at den bliver der efterspurgt. Det er også den, der er med til at skabe dynamik. Det kunne jeg i sig selv have holdt en forelæsning om. Det er, at de evner at tage beslutninger, og efterfølgende drager de nødvendige konsekvenser. Her dealer jeg lige præcis med det, der er et af de problemer og kritikpunkter, jeg har i teorien. At ledere, de er altså ikke kun med henblik på at skabe inspiration, at opstille et imperativ, de er også med henblik på at sanktionere, når det er sådan, at der ikke bliver gjort det, der er forventet. Altså, at jeg ser i meget høj grad ledelse også som en institution, der griber ind i forhold til, når mål og intentioner ikke bliver indfriet. Der oversætter og omsætter politiske og strategiske mål til faglige løsninger. Og efterfølgende kan påvise en effekt af målopfyldelse og den praksis, der udfolder sig. Altså at man rent faktisk som leder også er i stand til at redegøre for, at der er en effekt. Altså man kan sige, at i modsætning til resten af forskningen, så gør jeg det kunstgreb, at jeg siger, at det er sådan set ikke mig, der skal dokumentere en effekt, det er lederne selv. Det kan man sige, det vil jeg nok ikke slippe lige godt fra, men det er et udtryk for, at det er en del af ledelsesprojektet, at hele tiden kunne evaluere og redegøre for den her effekt. Man kan jo sige, at hvis man lever op til det her, så har man i og for sig en effekt. Det adskiller i øvrigt ikke for alle de andre modeller. Altså man kan jo sige, at hvis man lever op til modellerne ideelt set, lever man op til instruktionsledelse, lever man op til Fulham, lever man op til Robinsons anbefalinger, lever man op til Hargreaves anbefalinger, som er en tredje af de her, så vil man også opnå resultaterne. Det, der er interessant, det er, hvorfor har man ikke opnået resultaterne, og hvad er det for barriere, der ligesom har stillet sig i vejen? Det er sådan set også den forskning, som jeg arbejder med, de projekter, jeg arbejder med, helt konkret, så er jeg i gang med at gennemgå samtlige 123 børnehus i Odense Kommune. Interviewer, er ude at besøge. Jeg er i gang med de 25 skoler og 125 ledere, der er i Roskilde Kommune inden for skolevæsenet. Jeg har 3 år til de 2 projekter, så jeg har rigeligt med tid, om end at det selvfølgelig også sætter nogle begrænsninger. Og det, der er logikken i den her undersøgelse, det er at få afdækket, hvad er det, der udgør barriererne for, at man ikke lever op til en effekt, der handler om børns trivsel, læring, dannelse og udvikling. Hvad er det, man opfatter som de ledelsesmæssige barrierer? Underforstået, at med den her definition, der er der nogle barrierer, når det ikke lykkes. Og det, der i og for sig er hele øvelsen i det her projekt, det er at få afdækket de her barrierer. Hvor den første type af barriere, det er mål og kerneopgave. Er de mål og den kerneopgave, der er i organisationen på plads? Det går jeg ud og spørger om, interviewer, observerer. Og de spørgsmål, der er der, det er der en klar fælles opfattelse af kerneopgaven og den faglige kerne, der er? Og det, jeg egentlig har oplevet, det er, ja, der er faktisk en vis forståelse for kerneopgaven. Altså tidligere tiders kritik af, at de ansatte ser sig selv som kerneopgaven, den møder jeg ikke. Man kan så vente om og sige, at det, at kerneopgaven er blevet så tydeligt begreb, er måske også et udtryk for, at folk godt ved, hvad de skal svare, når de bliver spurgt.
Noget andet er om, hvorvidt man lever op til kerneopgaven. Og der er en af de ting, og det er jo interessant, der hvor man har formuleret det, der hvor man diskuterer det, der fremstår den mere klart. Men en af de ting, jeg spørger ind til, eller kigger efter, noget andet, jeg kigger efter, det er, er der et ledelsesmæssigt råderum, og er der de informationer oppefra, der gør, at man kan efterleve de mål og den kerneopgave, der er. Og igen har de ansatte en klar opfattelse af, hvad lederen forventer i faglig henseende. Sofia Capella er en fremragende instruktør. Hendes film er ganske smalle, med en enkel undtagelse. Med Bill Murray og Scarlett Johansson havde i hovedrollen, der lavede hun i starten af nålerne en fremragende film, der hed Lost in Translation. Den er i virkeligheden meget rammende for, hvad det er, der foregår inden for skolevæsenet. At man i og for sig i meget høj grad har en forståelse og en opfattelse af, hvad er målet med folkeskolen? Hvad er det, der forventes? Også her på stedet, Mitteraks, Lennarts meget roste, og af god grund roste PhD-afhandling, fortæller også noget om de her ting i den mere øvre del af hele skoleorganisationens hierarki. Virkeligheden oplever jeg, at der faktisk er et vist element af lost in translation. At meget ofte er man faktisk ikke særlig spids på, hvad er det, man ønsker? Hvad er det, vi bliver målt på? Hvad er det her et udtryk for? At man har en opfattelse af, at det, ja, man kan kalde den afvæbnende anerkendelse, at når man længere nede i systemet efterspørger, hvad er det, vi skal, så er svaret, det er vi stensikker på, det kan I selv finde ud af med jeres faglighed. At det er noget af det, der kan spørges ind til. Er der den her klare opfattelse? Det handler også om lederrollen. Det handler om, hvorvidt lederen er tilstrækkeligt tæt på i hverdagen. Har mulighed for at udøve ledelse. Det handler om, hvorvidt der er en lederorganisation, der understøtter den enkelte leder. Ikke mindst i et samfund som det grønlandske. Hvor der er en række skoler. Hvor der er ledere, der er meget isoleret og alene. Er det væsentligt at sige, er der rent faktisk en lederorganisation, der virker understøttende? Der er med til at underbygge, hvad det er, der er behov for. Og så handler det om, er lederen en person, der er i stand til at gå ind og lede faglige processer, der er i stand til at opstille rammer, der faktisk er i stand til i dialog med de ansatte, at få organisationen derhen, hvor man ønsker. Som en af de største udfordringer, altså det at udøve procesledelse. Det er jo i den her sammenhæng mine observationer, at skoleledere er ikke særlig gode til at udøve procesledelse, er ikke særlig gode til at lave læringsledelse. De er enormt gode til at opstille rammer. Dagtilbudsledere er enormt gode til at lede processer og være til stede i processer. Der er til gengæld ikke rigtig nogen rammer omkring det. Helt sort blev det, da jeg fulgte en leder, der både var skoleleder og dagtilbudsleder. Han udøvede procesledelse, når han var nede i dagtilbuddet, og han udøvede rammeledelse, når han var oppe i skolen. Altså, at der også ligger noget kultur, men det er jo noget med, er man rent faktisk i stand til i dialog med de ansatte at få det her. Det er noget af det, jeg undersøger i de her mange institutioner. Handler også om de ansatte og organisationen. Det handler om, har organisationen de rigtige ansatte? Det spørgsmål i Grønlands sammenhæng, det er, hvordan får vi det bedste ud af de ansatte, vi har? Altså en af de ting, der måske er i høj grad en forskel og en særlig udfordring her, det er, at den pool, der er til at rekruttere, ikke er voldsomt stor. Men det gør jo også, at man et eller andet sted har nogle ledere, der får idé ud af det, som man skal. Det handler også om, anvender vi de ansatte på de rigtige måder? Er det sådan, at vi får sammensat dem på den mest hensigtsmæssige måde? Eller er vi, som jeg har oplevet nogle steder, at lederne undslår sig for at sætte folk sammen med henblik på og med i lyset af kerneopgaven, men ligesom accepterer, at der er nogle ansatte, der vil være sammen med nogen. Altså så sent som ugen før jeg kom herop, der havde jeg et sted, hvor jeg havde en diskussion, hvor der var en ansat, der højlydt sagde, jeg vil kun være sammen med den og den, og problemet blev ikke mindre af, at de to andre, som hun kun ville være sammen med, ikke ville være sammen med hende. Så bliver det ikke nemt. Men netop den der med, er lederen i stand til at stille det rigtige hold? Er lederen i stand til at have rammerne til at bruge teamorganiseringen optimalt? Det er også et spørgsmål omkring, at der er nogle nøgleansatte. Der er nogle vejledere. Der er nogle teamkoordinatorer. Ikke mindst i et grønlandsk samfund, hvor lederne meget ofte er alene.
kan det være væsentligt, at der er nogle lokale sparringspartnere, der rent faktisk varetager en række af de her opgaver, hvilket i sig selv er en ledelsesopgave. En ledelsesopgave, der hedder, dette er ikke ledere. Dette er personer, der samtidig skal underbygges i, at de faciliterer, hvad der foregår i organisationen. Er lederne i stand til at håndtere den her udfordring? Det er også et spørgsmål om, og når vi diskuterer faglig ledelse, er det jo ikke kun et spørgsmål om ledelse af den faglighed, det er i virkeligheden også et ledelse på tværs. Altså nogen kalder det en tværfaglig udfordring. Jeg bryder mig ikke om ordet tværfaglig, det siger, hvad der skiller. Jeg kan meget bedre lide ordet fællesfaglig. Altså at man siger, hvad er det for nogle relationer? Og hvor det er også i de her undersøgelser, spørger ind til de her relationer. Spørger ind til, er samarbejdet med forældrene optimalt? Altså når vi diskuterer dagtilbud og skoler, så er forældrene væsentlige. Det er forældrene, der i meget høj grad er porten til, nøglen til, at der er et samarbejde. Er det samarbejde, som det skal være? Det er et spørgsmål om, at man har et internt samarbejde mellem faggrupper, især aktuelt i skolen, mellem pædagoger og lærer, som jo også i meget høj grad er en diskussion af hele inklusion, trivsel og læring. At man har et tæt samarbejde omkring det her. At pædagogen ikke bare er den person, der tager det larmende barn ud, og på et tidspunkt, så er der for mange larmende børn ude. At det rent faktisk er et samarbejde, hvor man bruger hinandens kompetencer. At man også kan have mellem de forskellige trin. Det er også det eksterne samarbejde. At det er også faglig ledelse at sørge for, at overgangen fra dagtilbud til skole er så optimal som muligt. At det er en del af det at få samarbejde med ungdomsuddannelserne. At de sociale problemstillinger, der er her, er et samarbejde med myndigheder, med PPR, psykologer og familierådgivninger. At det samarbejde optimalt i det. Og så handler det om den diskussion, som jeg havde, at kunne sætte ord på effekt og sætte ord på evaluering. Noget af det, jeg har set, og det er i hvert fald noget der, hvor jeg egentlig godt kunne tænke mig at måske lave nogle kørsler, det er, at når jeg ser mit righoldige i materiale, især Odense, hvor jeg efterhånden er oppe på over 100 dagtilbud, som jeg har været ude at besøge, at så er der altså et sammenhæng mellem kendskab til kerneopgaven, velfungerende institution, og så de ansattes skriftlighed. At de ansattes skriftlighed faktisk er udslagsgivende for, om kerneopgaven er på plads. Om hvorvidt, at man rent faktisk får fagligt reflekteret. At procesledelse er forbundet med skriftlighed. Og udveksling i skriftlighed. At resultater er forbundet med skriftlighed. Et resultat og en observation, som jeg på et eller andet tidspunkt skal have kørt en regressionskørsel på. Fordi det er ganske interessant. Det er også kommunikationen med forældre. Klart en kommunikation, der ikke bliver mindre krævende af, at det er et grønlandsk samfund, der er dobbeltsproget. Men ikke desto mindre vigtig. Det er også vigtigt for, at der er en evalueringskultur, som er det andet punkt. Altså at man får samlet op, at man får diskuteret, at man får reflekteret, at man har en kultur, hvor man har en gensidig tillid, leder og ansat imellem, men også ansat imellem, der hedder, hvorfor gør du det? Kunne man ikke også have gjort? De steder, hvor sådan en kultur virker, er også de steder, hvor man samler op og har en skriftlighed. Men hvor man vurderer og diskuterer de resultater, der er. Og når jeg betoner det her, så er det måske en af dem, og så er vi tilbage i den der Lost in Translation, og hvor jeg også tænkte, også da jeg læste Mittleracks PhD, databaseret skoleledelse, databaseret daginstitutionsledelse. Ja, det er fint, vi skal have data, men de tal, som vi bruger, nationale test, eksamensresultater, trivselsmålinger, de siger om, hvor vi er, de siger ikke om, hvordan vi kommer derfra eller derhen. De er i virkeligheden et udtryk for en status. De er ikke et udtryk for ledelse. Ledelse er at få ledt organisationen derhen, hvor den kan løse tingene. De her tal, de fortæller bare lederen, hvor langt vi er fra. De er ikke i sig selv ledelse. Og i virkeligheden kan de i meget høj grad bidrage til a lost in translation. Noget af det, at en lang række ledere i dagtilbud og skoler elsker og synes, de skal gøre,
og faktisk også mener er ganske fornuftigt, det er, at de stiller sig op på personalemødet og fortæller om budgettet, og fortæller om, at det er overskredet. Det eneste, det har til formål, det er at signalere skyld og skam til de ansatte, for de ansatte kan ikke gøre noget ved det. Det, der er interessant at diskutere, det er, hvad er det for nogle konsekvenser, fagligt og pædagogisk, der er af de her tal. Så bare en lille historie, det var på et tidspunkt, der var der en trivselsmåling, det var så i Svendborg, som ligger på Fyn. Den havde vist af forældrene, den havde haft en svarprocent, der var så lav, så den ikke burde have været offentliggjort. Det blev den. Man synes selv i Svendborg Kommune, man havde et skide godt argument. Man havde en højere svarprocent i Odense. Det betyder meget på de kanter. Og der gjorde lederen det, i stedet for at diskutere de her tal, der var fuldstændig håbløse, sagde hun, jeg har to udtalelser. Har vi et pædagogisk problem? Altså lige pludselig, så får hun rent faktisk forvandlet det til den her diskussion. Altså brugen af data. Data er vigtige, men de er i virkeligheden vigtige for lederen. Det er lederen, der skal bruge data til at skabe evalueringskulturen. Er den på plads? Er den der? Bruger man data på den her måde? Det er de 15 spørgsmål, jeg går ud og spørger om. Det er de 15 spørgsmål, jeg afdækker gennem observation. Og når jeg vil våge at påstå, at en tilsvarende idé også kunne være en rigtig god idé her i Grønland, så er det udtryk for, hvad eneste tilbud i det her land er forskellig. Der er forskellig fra at have været en lille skole og integreret daginstitution, med en skoleleder, der i øvrigt også står og underviser i 4. klasse. Nej, skolelederen underviser ikke i 4. klasse. Skolelederen underviser på mellemtrinet, fordi at det tæller 7 elever. Og som er en del og har ledelse som en relativt beskeden del af sin hverdag med få ansatte, til at vi kan tage ud på de store skoler her i Nuuk, hvor der er en skoleleder, der rent faktisk har flere afdelingsledere under sig. Og hvor der er en klar adskillelse mellem dagtilbud og skole, der ligger i forskellige bygninger. Det er steder, hvor de sproglige barrierer er meget store. Der er steder, hvor forældresamarbejdet er præget af nogle andre ting. Der er forskellige grupper af ansatte. Hver eneste sted er forskelligt. Og jeg tror netop den der forskellighed, den på mange måder er i opposition til den måde, man traditionelt tænker skoleudvikling på. Det er, at nu laver vi et forløb på diplomniveau. Nu præsenterer vi de bøger, der er. Vi præsenterer den instruerende ledelse, og der bruger vi Vivian Robinson. Og så er det, at vi præsenterer transaktionsledelse, og der bruger vi Fulands bøger. Og så præsenterer vi hele spørgsmålet om transformativ ledelse, eller nej, ikke transformativ ledelse. Nu er jeg ved at tabe det. Distribueret ledelse. Og der har vi nogle rigtig gode bøger af Hargreaves, og vi har et par rigtig gode bøger af Maj-Brit Petersen og Susanne Andersen fra Danmark, som bliver brugt i den sammenhæng, og som også bliver brugt herop. Og så tager vi de her ting, og så lægger vi ned over det, og hvordan kan I tilpasse? Jeg siger ikke, at de her bøger ikke er fremragende. Jeg siger heller ikke, at det her uddannelse ikke er fremragende. Men jeg tror rent faktisk, at i stedet for, at vi har det her afsæt, at vi med teori i centrum fortæller skoleledere og dagtilbudsledere, hvad de skal gøre, så tror jeg, at det er vigtigt, at vi spørger skoleledere og dagtilbudsledere, hvad er jeres udfordring, og så bruger vi teorien til direkte at imødegå deres udfordringer. Jeg tror simpelthen, at vi får brug for hele den teoretiske taske. Jeg tror i øvrigt også, at der stadigvæk vil være skoler og dagtilbud, der har fuldstændig identiske problemstillinger, og som et eller andet sted skal arbejde sammen omkring det her. Jeg tror simpelthen også, at der vil være nogle problemstillinger, som vil gå igen på de fleste steder, men der vil også være nogle problemstillinger, som er ganske unikke for de enkelte steder. En ting, som jeg har oplevet i Odense, det har jeg øvrigt også oplevet i Roskilde, det er, at cirka 10% af de institutioner, der er, de er meget stærkt udfordret, og der er behov for en meget vidtgående ledelsesindsats, der er temmelig hård her og nu, fordi de er dysfunktionelle. Og det er sådan et tal, der er. Det er dem, der i Danmark, der var kom til TV2 og lavede skjult kamera, og så var vi alle sammen farvet. De er der, og de er her også i Grønland.
Problemet er ikke, at de eksisterer. Problemet er, hvis de eksisterer over længere tid, og der ikke bliver grebet ind, og der ikke bliver handlet. Men det kræver, at lederen ved, hvad er det, der skal. Og det, der er mit budskab, også det, jeg samarbejder med Odense, også det, jeg samarbejder med Roskilde, det er at sige, hvad er det, der er udfordringen de enkelte steder, sådan så de enkelte steder kan tilrettelægge uddannelse, indhold, lederudvikling i overensstemmelse med, hvad skal der til for, at de lever op til kravene. Og mit simple budskab i dag, det er, at jeg tror faktisk, at noget tilsvarende vil kunne lade sig gøre og være hensigtsmæssigt i Grønland. Måske endda i virkeligheden mere hensigtsmæssigt her, end så mange andre steder. Tusind tak.